Hej, jeg hedder Johan Mærsk. Jeg har en virksomhed, som hedder Tekstil og Indretning, beliggende i Hvidovre. Vi producerer alt inden for solrørsskærmning og markiser efter mål. Herunder patienter, plissegardiner, rullegardiner og lamelgardiner. Vi ønskede en større synlighed på nettet og kom i forbindelse med Jensen & Jensen Marketing via vores nabo. De har nu optimeret vores AdWords-kampagne, og det har betydet, at vi har fået adskillige flere henvendelser via internettet. Så vi kan derfor kun varmt anbefale at bruge Jensen & Jensen Marketing.